Hej Frederik Hede Jensen. Du er en af de kommende nye bokser her i Danmark. Fortæl mig lidt om, hvor du bokser henne. Jeg bokser her i Aarhus Boxing, og så har jeg et team nede i Tyskland, PSV Wismar, hvor jeg også bokser for nede i anden Bundesliga for udvikling af unge boksere. Udover det, så går jeg selvfølgelig i skole her i Aarhus, inde på Elitesportsakademiet, hvor jeg er Team Danmark-elev, og så træner jeg om morgenen og igen om aftenen. Men primært mandag til torsdag i Danmark, og så er jeg nede i Wismar ved Sperrin og træner fra torsdag til søndag. Jeg drikker Chantonvand, hvor vi har sat pH-værdien op i. Jeg drikker på 9,5 pH i værdi, og det gør simpelthen, at min syre og balance det er bedre. Det har mærket, at min krop ikke er så tung i forhold til, hvad den har været førhen med syre og på min krop med, at jeg hurtigt syrer til. Jeg mener, at når jeg drikker det her, så har jeg i hvert fald selv kunne mærke en forbedring med, at jeg ikke er så træt. Selv når man stopper om morgenen og tager til træning, så fungerer kroppen faktisk bedre. Mine restitutionstider de bliver meget bedre og hurtigere. Det vil sige, at jeg ikke bruger ikke så lang tid på at komme mig efter hårde træningspas. Det tager ikke så lang tid mere. Det vil jeg næsten mene, det er cirka halveret på det. Jeg drømmer om at kunne komme ned og bokse Bundesliga 1 næste år, så bide mig fast nu. Og så blive jysk og dansk mester. Og nordisk bokse, gerne bokse EM og VM igen som senior. Det er i hvert fald mål, og så måske OL 2020. 16 er lidt urealistisk, men 2020 vil være realistisk, hvis udviklingen fortsætter, som den har gjort hidtil. Og det er jo så det, du siger, at vandet og det at drikke ioniseret vand ligesom har været med til at booste dig, fordi at du kan træne mere, og dine tider og din træning er blevet mere intensiveret. Kroppen har det bare bedre, og koncentrationen bliver selvfølgelig også bedre, når kroppen har det godt og i balance, så jeg vil selv sige, at udviklingen det går meget bedre. Man har selvfølgelig dårlige perioder, men jeg synes i forhold til sidste sæson, så synes jeg, at jeg er meget bedre kørende, og kroppen den er bare bedre fungerende.